Se godt på denne mand, kendt under navnet Praktikant Thomas. For DR's Det Nye Talkshow med Anders Lund Madsen. Ansvarlig for skilteterror mod konkurrentens danseshow. Og for generelt utraditionel journalistik. Ham kigger vi lidt nærmere på. Det var virkelig spændende. Altså, vi havde ikke lavet det der skilt over i trykkeriet, som ligger herovre, og tænkt, så i morgen, så er vi på aviserne. Det var bare ting som sådan en lille gimmick for ligesom at sige, hey, her er vi, fordi vi er sådan et lille program. Så det var spændende, men det var også overraskende, at det blev så voldsomt, som det gjorde. Altså, jeg har ikke fortrudt det et eneste øjeblik, fordi det var virkelig sjovt. Og alle de der sådan sagde, det var stødende og sådan noget sexikane og sådan noget. Jeg kan sige, jeg er selvfølgelig ked af, at hvis de har følt sig stødt, men så var det jo heller ikke værd. Det var ikke, fordi jeg hævde noget frem. Lisa Lenz er bare en sød kvinde. Det var hun. Det ved jeg ikke, om hun stadig er. Jeg har ikke hørt som rører dig til tårer. Som rører mig til tårer, ja. Jeg skrev til hende i løbet af ugen efter det, for ligesom at sige, skal vi finde ud af noget? Men hun svarede ikke. Så jeg har ikke hørt fra hende siden. Men jeg ved, hun er blevet mørkhåret. Og det er ikke sådan noget, piger gør, når man er ude i sådan en krise. Jo. Det er, gør man hvis man skal prøve noget nyt, det er rigtigt. Jo. Så jeg håber, at det har lidt med mig at gøre. Har det ikke det? Nej, ellers så var det sgu spændende at vågne. Altså, vi går jo ud og drikker en øl fredag aften, når vi er færdige med at sende. Og det havde vi også gjort den her fredag. Så jeg havde sgu tømmermænd, da jeg vågnede op. Og så vågnede jeg bare op til en telefon, der var pakket af beskeder. Jeg fik en fra Sisse Fisker, der sagde, det er god lier. Den har jeg gemt, fordi det var du glad for. Altså, Sisse Fisker, jeg mener, wow. Der var jeg til pressemøde hos Lars Løkke for et par uger siden. Lige da han var kommet hjem fra Costa del Sol eller Tenerife eller Kreta, eller hvor det var, han var. Og jeg tog ind til det der pressemøde, fordi vi skulle snakke med ham. Og jeg stod sådan her hele tiden, og han tog mig overhovedet ikke. Han ignorerede mig fuldstændig. Han kiggede mig i øjnene, og han ignorerede mig fuldstændig. Så det synes jeg faktisk var sådan lidt, det var lidt pinligt. Ja, vi havde skrevet nogle gode spørgsmål. Synes du, Soulshock er for hård som X-Factor-dommer? Vidste du, at hvis man staver solo, eller bytter om på bogstaverne i solrund, så står der uldsnor. Hvad der er i vejen med kos? Så det var sådan gode spørgsmål. Jeg var så fuld. Altså, det var en tirsdag formiddag i december, vi lavede det. Og jeg vågnede klokken 9, og jeg vidste godt, at vi skulle ud og lave det her eneste. Jeg havde bare ikke lyst til at drikke. Så skulle jeg mødes klokken 11 med Karsten, som filmer på Guldregn. Og jeg havde bare ikke lyst til at drikke. Og så drikker jeg den første, og fy for satan, det smager dårligt. Så den anden, tredje, så shots og sådan noget. Og så lige pludselig, så slår det bare ind. Og så var jeg tror, Karsten siger, at jeg var hjemme klokken 2, men jeg kan heller ikke huske noget. Vi havde optaget de her 3 timer, Jeg har 3 timer imod det, så har været. Og de 2 første timer kan jeg huske, men den sidste time, der kan jeg overhovedet ikke huske noget. Så da jeg sad deroppe og klippede det, det var også noget af det mest grænseoverskridende, jeg nogensinde har set. Hvis jeg skal konkludere noget, så er det, at tiden går. Måske faktisk noget af det pinligste, jeg har været ude for, det er at se mig selv fuld. Fordi jeg har været sådan der mange gange. Der har været mange gange, hvor jeg kan huske, hvad jeg lavede. Men det første gang, jeg selv så det udefra, og så, hvordan jeg er, når jeg er fuld. At jeg så faktisk bare er meget sød, og ikke sådan gør noget sådan rigtigt. Det var meget heldigt, men det var bare meget grænseoverskridende og tåkrummende, altså. Vi er i 09 nu. Det er 10 næste år. Kom nu. Og jeg toppede den så med, fordi jeg har stået og drukket med ejeren af det der Guldregn, eller i hvert fald en af dem, der har det. Og da jeg så vakler ud, så det aller sidste, jeg gør, det aller sidste, der er på filmen, det er, at jeg, fordi jeg åbenbart skulle tisse, så jeg står og tisser op af Guldregn. Og de har jo kameraer over det hele derude. Så ham der ejeren, som jeg har drukket sammen med mig, men overhovedet ikke er påvirket af det. Han kommer ud, og så skælder han mig ud. Og vi er ellers blevet rigtig gode venner. Og så står jeg og pisser op og ned af alt det, vi havde sammen. Ej, det er også pinligt. Ikke fordi jeg sådan sviner ham til eller noget, men bare det at have bygget så godt et venskab op, som jeg synes, vi havde. Og så går jeg og pisser på det, altså. Det er sgu dumt.